taler sammen. Jeg håber, I har haft en god weekend derude i coronaland. Nu er det jo blevet hverdag igen, men en lidt anderledes hverdag. Det ved vi alle sammen. Det her, det er mit bud på noget fjernundervisning. Jeg vil prøve at sætte jer i gang med en opgave, som I så skal besvare. Hvordan I besvarer, det fortæller jeg om lige om lidt. Vi er selvfølgelig inde på vores Girl You Better Step Your Beep Up side. Og når vi scroller ned, så er vi jo nået til det her med, når to køn ikke er nok. I sidste uge, der nåede vi jo at se afsnittet, det første afsnit, hvor vi blandt andet mødte Henrik, eller hvad vi nu skal kalde hende, og vores hovedperson Frederik. Det I nåede, det var det her, den første del, hvor vi så på det her med kønsidentitet, og vi så på det her med socialisering, og vi så på det med grupper og rolle og rolleforventninger. Det vi ikke nåede, det var den her mere sådan diskussionsagtige del hernede, og det er det, jeg tænker, I skal lave i den her time. Jeg har stillet nogle spørgsmål med, hvilke problemer kan der være for mennesker, der ikke lige passer ind i vores sådan normale kønskasser med kvinde og mand. Hvad kan de komme ud for af problemer? Blandt andet med vores pas, sygesikringsbevis. Når man skal på toilettet et eller andet sted. Hvad med hate crimes? Hvad med den måde, vi inddeler drenge og piger på? Og så videre, og så videre, og så videre. I har sikkert også andre bud på områder, hvor man kan løbe ind i nogle problemer. Og så spørger jeg, hvad søren skal vi, som arbejder i skolen, men også i familierne og i samfundet som sådan, gøre med alle de her kønsidentiteter, som vi blandt andet kan se. At her kan I jo inddrage nogle af de bud, I kommer med heroppe. Så hvad fanden skal vi egentlig gøre? Jeg har lagt et link ind til LGBT Danmarks. LGBT plus Danmark, skal jeg huske at sige. Som har en lang liste over kønsidentitet. Og hvad delen skal vi gøre? Og det kunne være sjovt særligt at høre jeres bud på, hvad vi skal gøre i skolen. Og så til sidst, hvad mener I egentlig selv? Skal man som menneske have lov til at arbejde, vælge sit eget køn? Eller er det noget, der ligesom ligger fast fra naturens side? Den måde, I skal aflevere på, eller besvare opgaven, det er, at jeg har lagt noget elevfeedback ind på vores skema i dag, hvor jeg skriver, brug 20 minutter til at give jeres bud på følgende, og så er det basically de samme spørgsmål, som jeg bare har kørt ind. Så faktisk lige at ændre, eller jeg skriver til her, at I skal begrunde jeres valg. Yes. Og så skriver I simpelthen bare ind. Okay, der er tre spørgsmål. Gå i krig. Yes. Og jeg foreslår simpelthen, at I simpelthen sætter en timer til 20 minutter. Boom. Efter 20 minutter, så er I færdige. Okay. God fornøjelse med det. Vi ses på onsdag, både med sådan en screencast her. Hej hej.